Næste fag er tagdækker. Danmarksmester 2020, Jesper Kravlund Sørensen. Det har gået rigtig godt. Det har været fantastisk. Det er gået bedre, end jeg selv forventede. Jeg havde ikke selv regnet med at vinde, men det gør jeg så. Både begge priser. Så det var fantastisk. Vi sad alle sammen og havde lige givet hinanden hånden for hvor den bedste mand vinde. Så det var lidt overraskende. Jeg skulle lige læse navnet op på scenen, før jeg var sikker. Jeg synes, alle har lavet en pisseflot opgave. Jeg havde faktisk ikke regnet med, at det var mig, der skulle vinde. Jeg vender stærkt tilbage næste år, til at jeg kan forsvare sejren.